tag lige en kaffe pause. Kom herned, ikke sandt? Københavns Kommune og Boligforeningen 3B er gået sammen om at oprette en mandeklub i boligafdelingen Tranehavegård i Sydhavnen. Et af formålene er at forebygge ensomhed. Jeg kan godt lide dig, din dejlige dreng. Kom så. Der er kaffe. Ja, jeg giver sgu en smøg og kop kaffe. Kom. Ja, jeg flyttede jo ind her i november, og jeg kørte lidt rundt nede med min hund nede her. Jeg tænkte, nå, nu er jeg havnet i Sydhavnen, og hvad er så det for et sted? Og så lige pludselig, så mødte jeg nogen fra mandeklubben, der kom og spurgte mig om, hvis du vil have en mandeklub, tænkte jeg, jamen det er jo måske hovedsageligt ældre mennesker og ensomme, og jeg følte jo mig ikke sådan, du ved ikke, men det gjorde jeg jo faktisk lidt jo. Og så kom jeg jo ned, og så sagde om, så jeg giver dig sgu lige en chance. Ikke? De omkring 25 mænd i mandeklubben mødes hver tirsdag i en kælder under Tranehavegård. I dag skal de blandt andet planlægge den kommende sommerfest. Der har også været nogle ønsker om, at kunstlaget de måske kunne udstille et eller andet. William Sonne er aktivitetsmedarbejder i Københavns Kommune, og sammen med 3B's boligsociale medarbejdere startede klubben. Det er efterhånden sjældent, han deltager i møderne. Mandeklubben er nærmest selvkørende nu. Men i opstarten skulle mændene hjælpes med lokaler, penge til indretning og med at finde en struktur. Vi havde et møde med en del af beboerne herude og snakkede med dem. Hvad kunne I godt tænke, at der var herude? Og der hoppede de på den her mandeklub med det samme. Ensomhed herude, det kan komme fra mange forskellige måder. Der er folk, der har været dødelige syge og kommet ovenpå. Det kan også være, at man er blevet syg eller førtidspensioneret, og så ender i et sted, hvor man ikke kender nogen. Der er sågar nogen, en jeg har mødt herude, har været så isoleret, at manden nærmest havde mistet evnen til at tale. Mænd gør normalt ikke noget ved det selv. De skal have et skub i røven, ellers så sker der ikke noget. Det er min indstilling overfor det, fordi ja. Altså... Så er det ligesom Flemming. Han er ikke en skid udadvendt. Før man kommer ind og siger, goddag til dig, Flemming, så begynder han at snakke, og så snakker han ikke til folk. Nej, det er jo det, du mener ikke. Det er fordi, jeg er en ener. Ja. Ja. Ej, kan I sige bolle hernede med? Ja. Der fik I en bande. Formanden for klubben, Robert, er 54 år, er den yngste af mændene. Et fald fra en stige for halvanden år siden har gjort ham lam i underkroppen. Efterfølgende er han blevet skilt og er flyttet fra huset i Vandløse til en billigere husleje i Sydhavnen. I klubben bliver han kaldt fru Larsen, fordi han kom dub på bordet og tændte stearinlys, da der helt ekstraordinært kom en kvinde på besøg i foråret. Vi har fået det nye rum dernede, og jeg kunne godt tænke mig, at vi lige fik orden på sådan et arbejdshold til at tømme rummet dernede. Nu er klubben blevet så stor, at den skal udvide. Heldigvis har afdelingsbestyrelsen i Tranehavegård stillet endnu et kælderlokale til rådighed. Ja, nu jeg har en dejlig kone, som jeg har været gift med i 40 år nu. Altså, hun er så udadvendt, når jeg siger, jeg kører ind i klubben. Ja, det styrer du selv. Jeg kører i byen. Jamen, det styrer du selv. Nej. Hvis jeg fik frie tøjler, så tror jeg kraftigt, og så var jeg død og druk. Nå, ja, det er hvis jeg skal være helt ærlig. Så ligger alt tøjken. En gruppe af mændene i mandeklubben har dannet sjakket. Du skal ikke stønne, mand. Ikke? Vil du ikke lave noget endnu? Sjakket tager rundt og hjælper beboerne i Tranehavegård med praktiske ting i deres hjem. Ofte er det kvinder, der skal have hjælp, men i dag skal Hans og Vagn hjælpe Lars, der selv er med i klubben. Han sidder i kørestol. Vi skal lave noget her. Ja, det er ude i køkkenet. Det var også en af grundtankerne med mandeklubben. Det var også, at det kunne hjælpe de svage beboere, som faktisk ikke kunne komme op af deres kørestol, eller ikke selv kunne hænge billeder op af lamper. Det er der, ikke? Og det er der, de skal sidde. Også til den anden side. Nej. Jo, det er matematik. Kom nu i gang, mand. Han skal have en i hver vindue. Ja. Skal der to? Ja. Okay. Nu er det jo heller ikke verdens rigeste folk, der bor herude, så jeg ved godt, hvad det koster at have en håndværker ind i huset, ikke? Så... Og det bliver helt forsvarligt og godt op. Sådan, ikke? Det er fantastisk. Så er medfødt forsinkelse på. Ja.
Sjakket er kommet i stand, fordi mændene oplevede, at de kunne noget, som ikke alle kunne. Og det har faktisk været en af metoderne, medarbejderne har brugt i opstarten af mandeklubben, at tage udgangspunkt i mændenes ressourcer og i det, de interesserer sig for. Så begyndte vi at snakke om folks identiteter og deres arbejdsliv, hvad det er for nogle ting, de godt kunne tænke sig, hvorfor de ikke gjorde det mere. Nu er der et kunstlag, der er en håndværkergruppe, der er et sjak, der er alle mulige andre ting, og der er en skakklub på vej. Alle de her ting, som de gerne vil. Det opstår jo på baggrund af deres ressourcer. At de godt vil male og har malet, eller de gerne vil lave noget håndværk og har lavet håndværk. Working all day. And the sun goes down. Vi snakker faktisk ret meget om også sørgelige ting. Der føler jeg virkelig, at vi er sparringspartner for hinanden. Jeg vil sgu ikke indrømme, at jeg er ensom. Eller... Nej, jeg er sgu ikke ensom, bare fordi jeg sidder med dejlige. Jo, der er rigtig, rigtig mange, der ikke skal have et lille spark i den rigtige retning. Det kan godt være, at det er et godt kvarter, men det kan godt blive meget, meget bedre. California blue, living all my life, been away from you, California.